helt nyfødte babyer er sociale væsener. Derfor har din baby allerede fra fødslen lyst til og brug for at have øjenkontakt med dig. Øjenkontakt er en stærk oplevelse, både for dig og din baby, og er med til at styrke tilknytningen imellem jer. Når du har øjenkontakt med din baby, kan det være vigtigt at vide, at babyens synssans ikke er færdigudviklet fra fødslen. Helt små babyer er f.eks. meget nærsynede og ser bedst i en afstand på ca. 20-30 cm. Det svarer nogenlunde til afstanden mellem moren og babyen under amning. Små babyer har nogle gange svært ved at fokusere og fastholde deres blik. Og andre gange kan de have svært ved at løsrive deres blik, når de først har fået øje på noget. Den helt lille baby bruger sine bevægelser til at styre sin blikretning. Når babyen bevæger sig ved f.eks. at vifte med armene eller sparke med benene, er det nemmere for babyen at løsrive sit blik og skifte opmærksomheden hen på noget andet. Omvendt vil du måske opleve, at din baby ligger meget stille, når han eller hun er optaget af noget, som eksempelvis dit ansigt. Når kroppen er i ro, er det nemmere for din baby at fastholde sin opmærksomhed, og på den måde udforske det, han eller hun er optaget af. Hvis din baby er motorisk urolig, kan du gøre forskellige ting for at hjælpe din baby med at få ro på kroppen. Du kan for eksempel samle babyens arme og holde dem forsigtigt ind til babyens krop. Du kan også synge en sang for din baby. Begge ting er med til at give din baby ro og mulighed for at fokusere sit blik og sin opmærksomhed. På den måde lærer du din baby, at øjenkontakt er en behagelig og dejlig ting.